Kirurgisk udskiftning af aortaklappen er en teknik, som er finpudset gennem mere end 50 års erfaring med behandling af svær aortastenose. Det kræver åben hjertekirurgi i fuld bedøvelse, så kirurgen kan få direkte adgang til den syge hjerteklap. Da hjertet skal stoppes, før hjerteklappen kan udskiftes, tilsluttes patienten til en hjertelungemaskine. Først herefter kan den syge hjerteklap fjernes. Afhængig af patientens alder og livsstil, kan patienten blive tilbudt to typer af hjerteklapper. De, som modtager den mere holdbare mekaniske hjerteklap, vil have brug for at tage blodfortyndende medicin resten af livet for at reducere risikoen for, at blodet danner blodpropper på overfladen af hjerteklappen. I dag repræsenterer biologiske hjerteklapper langt størstedelen af de kunstige hjerteklapper, der anvendes på hospitalet. De er mindre holdbare end mekaniske hjerteklapper og skal måske udskiftes på et senere tidspunkt. Til gengæld behøver patienterne ikke at tage blodfortyndende medicin resten af livet. Så snart den nye hjerteklap er syet på plads, kan man sætte hjertet i gang igen. Siden sin opfindelse er kirurgisk udskiftning af aortaklappen blevet mindre og mindre invasiv. Og med dokumenteret historik på, at operationen forlænger levetiden, forbedrer livskvaliteten og fremskynder patientens helbredelse.